I næste runde skal vi teste, hvor nuttede de små guldklumper er, når de står for noget helt uventet. En sur citron. Eller som de siger i England, en sour lemon. Jeg er journalist, jeg har styr på fakta. Hvem gemmer sukker i blæen? Det er ikke alt, baby, at gøre, der er nuttet. Skru lidt ned! Og nu til sangkonkurrencen. Kun tre babyer tilbage. Lad os se, hvad de har gjort af i vores dansekonkurrence. Jeg var trippelfarlig, dengang jeg gik i skole. Både i dans og matematik. Hvad sker? Det var da forfærdeligt. Det giver bagslag. De vender sig mod os. Vi mister babykærlighed. Og endnu en må ned og bide i græsset. Næste gang! Stacy! Hey, jeg står lige her! Undskyld, jeg så dig ikke! Du hjælper ikke ligefrem, sagde Andan. Meningen med konkurrencen er at få folk til at elske babyer! Men du bad mig om at vinde konkurrencen, boss! Og det gjorde jeg ved at lade alle andre tabe! Du er værre end Janus Møllenberg! Jeg er en vinder! Stacy! Plan B er en katastrofe. Vi må have en plan C! Måske skal vi lade plan B køre til ende.